fanden var det? Han skulle nok bare tisse. Så Børge. Eller også en kælling gemt derinde. Så Børge. Tak skal du have. Hvad sagde jeg? Det er måske deres venner. Ja. Nu må de jo passe på med deres venner. Ja. I ved jo nok, hvor vigtigt det er med miljøet. Ja. Det betyder så meget, hvem man knytter sig til. Ja. Det er Benny. Nej. Kald. Børge. Goddag. Frøken Bodil Hansen. Ja, jeg kender dem jo godt. Herr Olsen har jo fortalt mig alt om dem. Hva? Ja, jeg vil udmærke, at det kan være svært, men nu må vi jo stå sammen alle sammen. Hjælpe herr Olsen. Det er klart. Må vi jo ikke tvinge herr Olsen til noget, vi godt ved er forkert, vel? Hva? Det er mig. Nå, Olsen, så skilles vi for denne gang. Men det var jo nok ikke så længe. Så får man kløe i fingrene igen, ikke sandt? Men hold dem fra bankerne denne gang. Der skal jo fagfolk til, ikke? Ja, herr Mortensen. Denne gang tror jeg, vi kan regne med herr Olsen. Ja, lad os nu se. Han kan i hvert fald regne med mig. Jeg skal personligt holde øje med de her. Og skulle de få små fikse idéer, så klapper fælden. Klap, klap. Jamen, Børge dog. Ja, altså ærligt talt, herr Olsen. Hvor? Ja. Ja, det må de meget undskylde. Nu skal de... Nu skal de sige sådan. Jeg tror ikke, jeg selv... Nej, det mangler det bare. Det skal jeg nok ordne. Nu skal de bare lade mig. Ja. Sådan. Nu skal de sige sådan. Og så... Nå, ja. Jeg tænker, de måske vil komme med til byen, frøken Hansen. Ja, tak. Farvel, herr Olsen. Gik op i morgen, så taler vi om det praktiske. Jeg stoler på dem.